Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle eller være specielt målrettet til dig, som fylder for lidt. Og det er ikke på vægten igen, det er med din tale, med det du fortæller folk, med det du byder ind med i den sociale sammenhæng. Det der med at sætte ord på følelser, og i det hele taget for nogle mennesker at sætte ord på, er en kæmpe prøvelse. Det tager lang tid op i hovedet at finde de rigtige ord, og så tænke, er det nu det her ord, der betyder sådan og sådan? Fordi med alt det, vi siger, er der jo hele tiden en undertone, når jeg siger, I hvor jeg elsker dig, skat. Og jeg siger, kæft, hvor jeg elsker dig, skat. Jeg siger jo nøjagtigt det samme. Men fordi, for at forstå, hvad jeg egentlig mener, så skal man se, hvordan ser hendes tone, altså hvordan lyder hendes tonefald, hvad gør hun med øjnene, og så kommunikation er svært, og du rammer tit ved siden af. Du misforstår tit, hvad der bliver sagt, hvis det er svært at tolke alt det, der er udenom selve ordene. Og hvis ikke du er sammen med mennesker, som taler meget konkret, men som hele tiden bruger den der ironi, ej, det er smart, du hælder maden ud på hele bordet, så ved vi da lige, hvor det er henne, i stedet for at sige, hov skat, prøv at ramme tallerkenen. Hvis du er sammen med mennesker, som tit bruger ironi og siger ting bare for sjov, som de ikke mener, så kan det blive rigtig svært at kommunikere, og du kan få lyst til at tie stille. For så misforstår du ikke noget, og hvis du misforstår noget, er der i hvert fald ingen, der opdager det. Det, der bare tit sker, når man lukker det hele ind i maven, for det første er det, at det på et tidspunkt vil ud. Og hvis ikke man lukker det ud med ord, fordi at man nu har bestemt sig for, at man ikke vil snakke, og i hvert fald ikke vil fortælle nogen om, hvad der rører sig inde i en selv, så kommer det på en eller anden måde ud på en anden måde. Jeg har prøvet med en dreng i 3. klasse, anden klasse måske, 3. deromkring, så 2. klasse var det, som var enormt stresset over lektier. Men man brokker sig ikke over lektier. Man siger bare ja, fordi han er en pleaser. En, som vil gøre, at alle har det godt, og en, som ikke vil gøre opmærksom på sig selv. Han har autisme, han er Asperger, og han vil allerhelst være den usynlige elev bagerst i klassen, som ingen opdager. Så han kunne ikke række hånden op og sige, jeg magter ikke alle de lektier. Og derhjemme var det en kæmpe byrde, og det vidste han godt. Når han skulle sidde og lave lektier med mor og far, så syntes de, skal vi virkelig bruge 5 timer, hvad har du lavet over i skolen, og ej, nu må du tage dig sammen. Så han gemte den i maven. Han fortalte ikke nogen om, hvordan han havde det derhjemme, så han, jeg har lavet alle mine lektier. Og i skolen sagde han, prøvede han at gøre sig så usynlig som muligt. Pludselig, så begyndte han at lave bukserne. Og det kan vi godt sidde og finise af, men det er faktisk en helt typisk stressreaktion. Når man begynder at lukke så meget inde, som ikke må komme ud, så kommer det ud på en anden måde. Hovedpine, mavepine, ufrivillig afføring, søvnløshed, hvad det nu kan være. Alt det der, vi gemmer ned i maven, det er ikke alt sammen måske, men meget af det er nødt til at komme ud en gang imellem. Så til dig, der sidder i et hvert gruppearbejde og siger ingenting. Noget af det er måske bare, at du er et introvert menneske, som har bedst af at lige tænke 5 minutter, før du snakker. Og noget af det er måske, at du har taget en beslutning om, at ikke nogen skal derind. Og at være introvert, vil jeg bare sige, det kan være en fantastisk ting. Hvor vil jeg ønske tit, at jeg kunne tænke lidt mere over det, jeg sagde, før jeg havde sagt det. Og det at være introvert betyder ikke, at man ikke kan sige noget i forsamlinger. Det betyder, at dem, som man er sammen med, skal give en et varsel. Hvis jeg skal snakke med et introvert menneske om noget svært, så siger jeg for eksempel, i aften vil jeg rigtig gerne snakke med dig i telefonen, og så spørger jeg dig, hvordan du egentlig har det med din lektie. Hvordan du egentlig har det med, at den der kæreste slår op. Hvordan du egentlig har det med, at jeg tror, at du er selvskader. Eller hvad det nu kan være, jeg spørger dig i aften. Jeg kaster aldrig bare et spørgsmål ud. Sig mig lige en gang, hvordan har du det egentlig med selvskadningen? Eller hvad det kan være. Fordi det skal have tid. Man skal have tid til at tænke, okay, hvad vil jeg svare hende på i aften? Og hvad vil jeg lukke hende ind i? Så det her er en opfordring til jer, der kender en, hvor I tænker, jeg kan aldrig hive et ord ud af ham eller hende. Jeg kan aldrig få noget af dem. Prøv at lave nogle rammer for, hvad man snakker om, hvornår man snakker om det. Og hold jer til fakta så meget som muligt. Man må godt sige, nu laver jeg sjov. Synes du, det er pænt at bruge den store tallerken, altså hele bordet i dag, eller hvad? Man må altid gerne prøve
Prøv at rykke grænserne lidt, så alt ikke bliver så sort-hvidt, for det er det jo ikke resten af livet. Men gør det tydeligt, når du gør det. Og til dig, der sidder og spærrer det hele ind i maven, begynd i det små. Åbn en lille smule op. Betro dig til en veninde eller en ven. Betro dig til din mor eller din far. Eller en søster. En lille smule. Eller en helt fremmed. Ring til frivilliglinjen og fortæl dem et eller andet, som ikke nogen vidste om dig. Prøv at øve dig på at få lukket nogle af alle de indeklemte følelser ud. Så ikke at det hele kommer ud på måder, du aldrig havde ønsket, det skulle komme ud på. Jeg håber, det kan gøre en forskel.